Kasper, I har lige vundet den første finalekamp, 3-1 over Hvidovre. Hvad siger du til kampen? Altså, det er en god kamp. Vi kæmper til det sidste. Vi giver aldrig nogensinde op, selvom de får et lidt uheldigt mål mod os. Så viser vi viljen, og vi viser, at vi vil godt det her, og så går vi ind og sætter 3 kasser, og så vinder vi. Hvad synes det var måske overraskende, I blev kun nummer 8 i grundspil, og nu lige pludselig så fører I finalen. Hvad kan du fortælle lidt om jeres sæson, hvordan den har udviklet sig? Der har været op- og nedture, og vi har fået lidt hjælp, og vi er blevet regnet som underdogs, og de fleste regner jo nok med, at vi ikke engang kom i slutspillet. Så at vi kan stå i en finale i dag og har vundet 3-1, det er pisse fedt, og det er et stort cadeau til holdet. Nu ved jeg ikke, hvor mange tilskuere der var, 500-600 tilskuere. Hvordan var det? Kan man mærke, der er trommer og sang på lægterne? Det kan man godt mærke, det giver lige et ekstra kick, ikke, til at man vil arbejde hårdere og hårdere, så de også får en god oplevelse ud af det. Og resten af finalserien, hvad er dine forventninger nu her? Nu tager vi det her over søndag, og så ser vi, hvad det kan blive til. Så skulle vi gerne have en sejr mere på hjemmebane, og så skulle vi gerne stjæle en derovre for at vinde. Men jeg håber da på, at vi vinder. Så din egen præstation, jeg synes, du står i en rigtig god kamp derinde, og du er lige blevet udtaget til U18 ved hjemme. Hvad er dine forventninger til det her ved hjemme over i USA? Det bliver selvfølgelig en helt vildt stor oplevelse. Noget så stort har jeg ikke været med til før, og jeg glæder mig da helt vildt meget. Programmet blev præsenteret af Oddset.